Det var det største værelse. Det kan du godt glemme. Du fik far skrivebord. Det var også bare noget skrammel. Så er det meget for det. Du kan godt selv vende dig hjem. Jeg siger til mor, at du ikke hjælper. Og hvad så? Hej. Nå, er I lige flyttet ind? Ja, Løbet kommer senere. Okay. Hvad er det din søster derovre? Ja, min søster og min mor. Hvad så med din far? Han er død. Nå. Ej, det er jeg ked af at høre. Nå, men godt med noget liv i huset. Vi ses senere. Hej. Hej. Er du ny? Ja, jeg er lige flyttet ind. Ja. Hvilken klasse skal du så gå i? 8. Så skal vi gå i samme klasse. Ja. Goddag. Arbejder du her? Ja, det er min fars kiosk. Skal der med en flaske smuk til din far? Min far er død. Hvad skal du så have? Jeg vil gerne vide, hvor jeg kan komme på nettet. Det kan du over på biblioteket. Okay, tak. Ja. Hej. Hej. Hvorfor vil det ikke virke? Vil du ikke hjælpe mig? Hvad er der galt? Jeg skal sende et kort til min far, men det vil ikke virke. Se. Der. Og der. Nå. Har du fået sendt det? Min far er død. Hej. Hej. Hvad er der galt? Om det er min far. Han døde for præcis 1 år siden. Hvad skete der? Han kom ud for et biluheld. Hvor ligger han hen? Han ligger deroppe af. Der ligger min far. Min far ligger herovre. Min far ligger der. Hej far. Jeg har det fint. Hvad med dig? Det var godt at høre. Glædelig fars dag forresten. Jeg glæder mig til, at vi ses igen. Det bliver hyggeligt. Hej.